Hej! Den gode idé er, før kursus, der tænder kommende trænere. Vi er en lille tennisklub, Tjørring Tennis, der ligger lidt uden for Herning. Vi er cirka 80 medlemmer. Udfordringen for os i Tjørring Tennis var, at vi ikke kunne sende de unge mennesker på kursus, før de var 14. Vi ville meget gerne have fat i de unge mennesker inden det tidspunkt. Derfor foreslog vi DGI, at vi lavede et trænerkursus fra 10 til 13-årige. På den måde ville vi også allerede der kunne have nogle børn, som spillede tennis, som kunne føle sig lidt mere som tennisspillere, i det de ville være udvalgte til det her kursus, og ville kursus kunne se, om det med at blive træner var noget for dem. Sådan så vi efterfølgende havde nogle trænere, som man ligesom kan se her. Danmarks første K0-kursus blev afholdt i Tjørring Tennis i maj måned i år. Vi havde selv en del spillere med, og en af dem vil være på det at finde på K1-kursus til foråret. Vi har givet konceptet til DGI, og vi regner med, at andre klubber så derved kan få glæde af det.